Før du starter denne tutorial, skal du have installeret det plugin, der hedder Lens, og det finder du på den her side. Du skal lukke Paint.net, før du starter den her installation. Klik på filen her. Tryk på Kør. Og start. OK. Hvad er det, Lens skal gøre? Den kan trække noget ud fra billedet og danne en kugle, altså en lille planet. I denne tutorial vil jeg vise dig, hvordan du kan lave en eksploderende planet. Tryk på Nyt lærred. Og den her gang, der laver vi den 1600 x 1200. Tryk på OK. Og View og Zoom Out. Tryk på Effekt, Render og Clouds. Og tryk på OK. Tryk på Duplicate Layer. Gå ind på Effekt, Distort, Bulge, jeg ved ikke helt hvordan det udtales, og sæt den til 100. Tryk på OK. Skift til det nederste lag. Tryk på Effekt, Distort, Bulge, minus 200. Tryk på OK. Skift tilbage til det øverste lag. Vælg Properties, og inde i Mode går du ned og vælger XOR. Trykker på OK. Gå op i Image og Flatten. Gå ned og lav en kopi igen, Duplicate Layer. Gå ind i Effekt og i Blurs, Zoom Blur. Og her skal den være 75 i den øverste. Tryk på OK. Gå ned i Properties, og i Mode går du ind og vælger Lighten. Tryk på OK. Nu skal du vælge den øverste layer og gå ind i Adjustments og vælge Curves. Gå ind i RGB. Tag rød og flyt herop. Vælg den grønne og den blå. Tryk på OK. Nu skal du duplikere det øverste lag. Så gå ned og tryk på Duplicate Layer. Og du skal være på det øverste lag. Gå ind i Effekt. Og gå ind i Distort. Og vælge Dense. Og her skal du sætte Scale til 36. Og tryk på OK. Igen ind på Effekt, ind på Blurs og tag en Gaussian Blur. Og den skal have en værdi på 12. Tryk på OK. Så skal du gå ned og vælge det nederste lag. Og gå ind i Adjustments og Curves. Og vælge Luminosity. Og her der trækker du helt ned i hjørnet. Og så tager du fat ind i midten. Og trækker den op til midten. Tryk på OK. Gå op i Effekt, Distort og Lens. Og tryk på OK.
gå til Layers, gå ind i Rotate and Zoom, sæt vinklen til 0,65, tryk på OK, og gå op i Adjustments, gå ind i Curves igen, og her skal du gå ind på RGB, tag og indstiller først den røde, og den grønne, og den blå. Tryk på OK. Tilføj et nyt lag. Nu trækker vi lige Layers-boksen lidt ud, så vi kan se det hele. Flyt det layer, du netop har tilføjet, op i toppen. Og det kan du gøre ved at markere det og trykke på Move Layer Up. Så skal vi vælge Window og Color. Og her skal vi have byttet om på sort og hvid. Og krydse den igen. Gå ind og vælg Gradient og vælg Radial. Og lav en cirkel ind i midten. En planet. Og gå ind i Properties og sæt Blending Mode til Additive. Tryk på OK. En sidste detalje kan være, at hvis du er i gang med at arbejde med et projekt, så hvis du vil gemme undervejs, så kan du gemme det i det, der hedder PDN, Paintnets eget format, og det betyder, at layersene her, de bliver gemt. Og dem kan vi også lige tage et hurtigt kig på, hvis vi nu fjerner. Det sidste vi tilføjede, det var filteret herinde. Og det bliver meget tydeligt, at det er jo billeder, der er lagt oven på hinanden, der skaber selve effekten.